Byggemand Bob. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Rapti og rumle og trumle og Kranbær og Vinnie, tag med på sjov. Bob og hans folk, de morer sig, arbejder sammen på gade og vej. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Iden og Fugl, Thomas og Smut, kun de er venner, ja absolut. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Legeonkel Robert. Og her, mor og far, opbevarer vi så vores materialer. Solsikkedalen begynder virkelig at tage form, Bob. Det var godt, din far ikke skulle noget i dag. Vi har sådan glædet os til at se det hele. Vi har bygget en hel masse ting, Bobs mor. Ja, et hus i en bakke. Og ikke en hule. Og et label af strå. Rock og roll. Og vi genbruger alle resterne. Er det ikke bare for vildt? Det er rigtigt nok, Robert. Prøv bare at se her. Det er dit gamle affaldsrør, Bobby. Ja, jeg har ikke haft ret meget brug for det. Det ville være en skam at smide det ud, søn. Bare rolig, Robert. Vi skal nok finde noget at bruge det til. Ja, for vi siger... Nå, genbrug, siger I. Nu har jeg aldrig. Kom med, jeg har noget andet, jeg vil vise jer. Se, Bobs far og mor. Et økohus. Al varmen og lyset i det kommer fra solen. Sune, Safran. Hej med jer to. Jeg hedder Sune, og jeg hedder Safran. Hyggeligt at møde jer. Jeg hedder Robert, og det er Dot. Vi er Bobs mor og far. Goddag, Bobs mor og far. Undskyld, de har kun været her et par dage. De er helt op at køre. De er dejlige, Marianne. Ja, de er. Men jeg forsøger at pakke ud. Og Bobby og hans bror Tom var lige sådan. Altid op på mærkerne. Er det rigtigt? Ja, men de slap altid godt fra det. Ikke mindst Bobby, fordi han var så nuttet. Var du ikke også? Mor. Hallo, byggemand Robert her. Goddag, fru Prop. Hvad var? Der er et stort hul i taget på Bobberup skole. Skolen er lukket indtil det er repareret. Bare rolig, jeg er på vej. Farvel. Men vi er jo lige kommet. Det er okay, mor. Vinnie og jeg skal nok klare det. Men så kan børnene jo ikke komme i skole. Hvordan skal jeg så blive færdig med at pakke ud? Vi kan holde øje med dem for dig, kære. Ved I det? Det vil være perfekt. Mange tak. Kan vi klare det? Ja, vi kan! Hej, hej. Hej så længe. Ved du hvad, Marianne? Sune og Safran mangler bare et sted at lege. Hvad med en legeplads, Robert? Ja, det vil være totalt sejt. Det var en god idé, Dot. Jeg ved lige, hvor den skal være. Kom med mig. Det er perfekt. Ja, alle de blade gør jorden blød og lande på. Så Sune og Safran ikke slår sig. Ja, når de leger med alle de fede legeting, som Bobs far vil bygge til dem. Legeting? Hvad for nogle legeting? Ja, alle mulige. Ligesom den, jeg lavede til Bobby, dengang han var lille. Ja. Hvordan var den, Bobs far? Jeg kan ikke huske det. Jeg ringer til ham. Det er ikke godt. Regnen kommer ind der. De lægter er helt rådne. Jeg kommer. Jeg nåede det ikke. Det var mærkeligt. Han svarer ikke. Nå, jeg smutter hjem igen. Jeg har det! Det var garanteret en vippe! Nej, det tror jeg ikke, det var. Nej, Bobby og Tom havde ikke en vippe. Vi vil have en vippe! Jamen i så fald...
Glimrende idé, Tip. Synes du? Sejt! Kan vi bruge noget af det fra genbrugslageret? Ja, Tip, vi er ikke rigtig med på genbrugsnoderne, vel, Robert? Nej, søde. Jeg holder mig til de materialer, jeg kender. Nå, til en vippe skal jeg bruge... Det er sjovt. Se lige Bobs far vippe. Ja, den virker jo godt nok. Men hvad var det, jeg lavede til Bobby? Giv ham et ring mere på hans... Hvad er det nu, den hedder, kære? Hans mobil. Altså... nej, ikke igen. Nej, han svarer ikke. Det er lige meget. Vi gætter os frem. Hey, jeg tror, jeg ved, hvad Bob legede på dengang. Et klatrestativ. Rigtig god idé. Nej, det tror jeg ikke, det var. Nej, ikke et klatrestativ. Nå, Vi vil have et klatrestativ. Ja, det vil være sjovt. Kan vi genbruge noget den her gang? Ja, der er bare det ved det, at jeg ved ikke ret meget om det her genbrug, Rumle. Pyt med det, kære. Vi har alle de andre materialer. Det var godt, du fik sådan en god idé, Trumle. Bobs far er helt vild med at lege det klatrestativ. Men det var ikke sådan et Bobby havde, kære. Nej, jeg ringer til ham igen. Nå. Nej. jeg har den. Han svarer stadig ikke, søde. Nå, pyt med det. Prøv at kigge på alle materialerne, så får du måske en idé. Nej, han gør ikke. Vi har brugt det hele. Nå for søren. Pyt med det, kære. Børnene er vilde med de ting, du har lavet. Du kan ikke pakke mig. Det er som om det var i går, at Bobby og Tom legede sådan der. Ja, det er det, søde. Dot. Nu kan jeg huske, hvad det var. Det var da dejligt, kære. Men der er ikke nogen materialer tilbage. Jo, der er. Kom her, Tip. Hej igen, mor. Jamen, hold da op. Ja, din far har haft rigtig travlt. Han har bygget en legeplads. Den er fantastisk. Se, hvad din far har lavet. Ja, den er mage til den, han lavede til mig og min bror Tom, da vi var små. Men der mangler en vigtig ting. Ikke, Bobby? Vi har en overraskelse til dig, Bob. Bobby, hold dig for øjnene. Okay. Løft mig op, Tip. Far, hvad laver du? Næsten færdig, søn. Nu må du godt kigge, Bobby. Hold da op. Er det ikke Bobs gamle affaldsrør? Det var det, Trumle, men jeg har genbrugt det. Robert har lavet noget andet ud af det. En rutsjebane. Min tur. Så er det mig. Mand, Bobs far er bare så sej. En rutsjebane lavet af et affaldsrør. Nemlig, søn. Omtanke, begrænsning, genbrug, ikke? Nå, se hvor jeg kan.